Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise jer, hvordan I får usynlig mave, som I kan se, jeg har. Det første er, at I går ind i en tøjbutik. Jeg ved ikke, om man kan gøre det med alle. Men i hvert fald den, jeg tror, man kun kan, eller min ven har vist mig den, men han siger, at man kun kan gøre det i den her tøjbutik, der ligger her. Det I gør, det er, at I går hen her til de her jakker. Så går I ned på t-shirt, så tager I, jeg tager lige en på, så tager I 0 t-shirts, så er I bare mave. Og så går I herhen, altså I køber, I skal bare have nogle halskæder, og jeg har købt alle, så I kan købe alle, hvis det er det I vil, når I gør glitchen. Så går I ind på style, accessories, så går I ned i bunden, gloves, en hand, den der chains, en hand, gloves, en hand, igen. Se, så har jeg usynlig mave. Tada! Jeg vil lige prøve på, selvom det kun er den her ene, man kun kan på. Det er fordi, at min ven han har noget andet på. Okay, nu får jeg slet ikke noget. Jeg prøver lige en gang til, og så lige ser. Jeg tager lige en jakke på, og så 0 t-shirts. Så i hvert fald bare mave. Så jeg siger det bare lige igen til jer. Bare mave. Have alle gloves, hvis I vil gøre min måde. Så går I ind på accessories igen. Altså den der style, accessories. Gloves, en hand. Chains, en hand igen. Gloves, en hand. Chains, tror jeg nok det hedder. Ups. Og så en hand. En hand. En hand. Jeg tror, jeg fuckede det op. Helt ærligt. Okay. Inventory style, accessories. Gloves, en hand. Så gør I hvert fald det, indtil I har fået usynlig mave. Og så kan I gå ind scarves, den her. Og så det I ender med af handsker, det er det I skal have behold på, fordi I kan se, man kan ikke ændre det. Men I kan godt, jeg ved ikke lige, eller jo, prøv at se, når jeg så går over i bokser, kan I så se, jeg kan godt ændre bokser. De der bukser vil jeg gerne have. Men så kunne I i hvert fald se, det var sådan, at jeg så gjorde det. Og der kan I så se, det er så. Det var så sådan, man får en usynlig mave i GTA 5. Og det var i dag, jeg også lærte den, eller da jeg laver videoen, det var så der, jeg fandt ud af, hvordan man gjorde det.
Men ellers så håber jeg på, at I har nydt videoen, I vil like den, abonnere på min kanal. Og ellers så, vi ses. Hej hej.